Hej med jer. Mit navn er Ditte Dein, og jeg er Miss Danmark 2015 finalist. I min fritid kan jeg rigtig godt lide at tage på modeljobs og på photoshoots, og derudover er jeg en meget kreativ pige og synes, at det er rigtig rart, at jeg igennem nogle photoshoots for eksempel kan være kreativ både på min styling og på location og på mine poseringer. Tak for jeres tid, og tak fordi I gad at kigge med. Hej!